Bliv forberedt med Denvers Care Clean her til efteråret. Jeg har så et par gummistøvler her, som har godt af at få noget pleje her i det her regn, vi skal ind i her i efteråret. Og er de lidt beskidte, så er det rart lige, at man lige kan affedte dem først med vores Denvers Clean. Du tager simpelthen bare lige svampen, der medfylder uden brug af vand. Og så går du lige ind og afrenser skidt og snavs og hvad der sidder på støvlen. De så vil plejen, som jeg skal bruge bagefter, også sætte sig bedre fast. Alt skidt og snavs, det sætter sig lige stille på svampen. Den skyller man selvfølgelig op undervejs, men hvis ikke alt det bruger vand. Derefter tager man lige enten en fugtig klud eller en tør klud, lige at tørre det hver sæbeskum af og en tør. Og så er man sikker på, at voksen, Denvers Care, den vil virke. Og så tager jeg den bagefter. Stryg, tag på kanten. Det er vigtigt ikke at bruge for meget. Så går den så ind og plejer, beskytter, aktiverer farverne og imprægnerer, sådan at gummistøvlen ikke mørner og knækker. Det har de jo tendens med at gøre, og det er fordi, de står og tør ud enten i gulvvarmen indenfor, og så det der sure regn, det er ikke en god kombination. Og så er den faktisk færdig, og så kan man så se også, hvordan vandet det imprægnerer nu. Så det er ret vigtigt, det at beskytte og pleje sine ting, så holder det altså meget længere.